Jette og jeg har været gift i 43 år, og der havde vi så en forretning i 30 år sammen, og indtil vi så solgte forretningen, og så gik vi på efterløn. Og der var det, at vi tog nogle dejlige ture, eller nåede at tage nogle dejlige ture med biler på camping. Men så altså som sagt i 2004, der går jeg herhjemme, og så er Jette på toilettet, og lige pludselig så hører jeg noget rabalder ude fra badeværelset, og så har Jette fået en aneurisme. Det var jo svært at få at vide, at Jette skulle på et plejehjem. Men jeg havde fået at vide mindst to gange, at det kunne ikke være anderledes. Og jeg måtte ikke tage Jette hjem, fordi jeg kunne ikke magte det. Fordi Jette skulle jo liftes, og hun skulle have nattevagt, så der var ikke noget at gøre. Så jeg måtte simpelthen sige til mig selv, nu må vi skilles på denne her måde, ved at vi skulle bo hver for sig. Ja. Du kan ikke køre stærkere end det der. Fint nok. Jamen det gør ikke noget. Systemet. Jamen det gør ikke noget. Det er lige afhængigt. Den skal af simpelthen. Det er den, der sidder i. Der er fint. Sådan, så tror jeg, vi går bag i dag. Det er der gemmer sig her. Nej, nu får du den der for mig. Altså, jeg har det jo nogle gange lidt trist, og andre gange så har jeg det, hygger jeg mig, som Jette siger, jeg skal gøre. For når vi tager dig indenfra, så siger hun altid, nu skal du gå hjem og hygge dig. Og det må jeg jo så gøre, men det er svært. Det er specielt svært om morgenen, hvor man sidder alene og drikker kaffe altid. Og så når man kommer hjem om aftenen og sidder alene. Dagen går fint, fordi der kan man slå græs, og man skal male, og man skal dit og dat. Der er jo hele tiden noget at gøre. Og så går jeg nogle lange ture, og så glemmer man det meget ofte. Men tiden er svær, og som jeg siger, specielt om morgenen og om aftenen. Hej! Hej, skat. Hun går det. Libling. Hun går det. Går godt. Nå, det er godt. Nu skal vi have noget med. Ja, det skal vi. Hver aften er jeg inde og spise på plejehjemmet sammen med Jette. Og så har vi det sådan, at jeg har fri i 2 dage om ugen til klokken 5, hvor jeg så kommer ind og spiser. Men så er Jette jo meget ofte herhjemme, fordi vi har jo fået en handicapbil, så Jette er meget ofte herhjemme, og der sidder vi og hygger os, og specielt om sommeren er det jo skønt. Og så har vi så fundet ud af, at vi kan køre ned til stranden, der er en dejlig parkeringsplads, hvor Jette kan så blive rullet ud, og hun sidder så og nyder det og ser livet nede på stranden. Og derved ligesom få lov til, for det har jo været hendes et og alt i alle de år, vi har været. Det var stranden, og stranden, vi skulle ned til stranden. Hvor vi bliver fulde. Ja. Nogle gange kunne jeg godt tænke mig, at man havde nogle dage for sig selv. Men der må jeg indrømme, at der har jeg det meget svært med, fordi når man har været gift i så mange år, så har jeg svært ved ikke at skulle se hende hver dag. Det må jeg indrømme. Men jeg har det sådan, jeg vil meget gerne på noget ferie, og jeg sagde engang, at okay, nu tager jeg altså nogle 4-5 dage ferie, så sagde jeg, jamen så tager jeg til Australien, og tænker jeg, nå ja, så er den jo klaret, så skal jeg ikke på nogen ferie. Og det er muligt, at hvis jeg tager min bil og kører, så kører jeg hjem efter 2 dages forløb, fordi det er ikke spor interessant.
Men bare det at få lov at kunne prøve det, det vil jeg altså gerne. Og jeg tænker og gør, der er mange, der siger det til mig, at du skal tage din fritid. Men det er svært. Det må jeg indrømme.